faktisk oppe i badeland og gik på nogle piger, der også bader. Der er nogen, der sådan stiger på en. Det er da sådan lidt ubehageligt. Der er fest i badelandet. Altså, vi regner med, at vi alle sammen går med, men der er lige lidt. Der er nogen, der synes, det er ikke så fedt at komme i badelandet og have badetøj på og sådan noget. Ej, ej, ej. Det var dig, Sally. Jeg smadrede Selinas telefon på Sally. Jeg kan ikke holde masken. Elle har lige smadret Selinas telefon. Og det kan slet ikke tænde. Sally, hun stod og pustede sin Flemming op. Eller hvad den hedder. Og så stod jeg hen med, så slog jeg hende sådan med den anden Lisi. Det er hendes badedyr. Nice. Og så bakker jeg, og så går jeg så ind i laderen, hvor hendes telefon ligger ovenpå, og så falder den ned, og så går den i smadret. Nej. Hella, du skal med. Nej, jeg er ikke sur. Overhovedet ikke færdig. Jeg tror ikke, at hun blev sur. Hun blev bare sådan lidt med sådan... Det er bare typisk, det er mig. Skal vi over i svømmeren nu, eller hvad? Det gik over efter 5 minutter, så var vi lidt ligesom videre også. Altså, jeg tror, vi er sådan en gruppe, der tager ikke så meget seriøst. Det er bare sådan... Og Sally har lige pruttet. Vi kan sagt, at der er en ting, som vi slet ikke tænker over. Sofie, hun er altid smilende. Når hun er sur, så smiler hun også. Tilde, hun er nok sådan meget sådan mor-typen. Ella, hun laver meget TikTok, og hun er måske også sådan meget følsom. Selina, hun skruer mange drenge. Sally, hun er næsten også altid smilende. Og der er i hvert fald godt gang i hende. Dig, det er jo nok den type, der sådan... Hun gør altid noget godt for os andre, og hun er også meget hjælpsom. Det vi skal nu, det er, at vi skal op i badeland og kigge på nogle piger, der også bader. Målet med badelandsturen, det er da nok at finde en eller anden, man sætter målet efter bagefter og lige finde ud af, hvor bor. Nu skal vi i svømmehallen. Altså, nogle af de andre piger har nok ikke så trygt ved at have badetøj på. Det er da ikke rart at føle, altså, at folk bare står og kigger på en. Det er lidt krænkende, hvis man kan sige det sådan. Hvis man ikke selv er tilfreds med sin krop, så kan jeg godt forestille mig, at man tror, at nogle af drengene, hvis de måske lige kigger på en eller sådan noget. Ej, hvad tænker de om mig? Altså, det er jo aldrig fedt at blive bedømt ud fra ens krop, jo, fordi at, altså, det er jo 100% noget med ens personlighed at gøre. Hvad for en person man er, så det har ikke noget med ens krop at gøre. Ella og Sofie, de er ikke så meget for det mest, Ella. Men altså, hun tager med alligevel, fordi det skal nok blive hyggeligt. Jeg tror bare, det handler om, at vi måske ikke skal tænke så meget over det. Vi bare skal komme afsted. Det er faktisk super fedt, vi kommer afsted til det her badeland. Og der er noget snak om bagefter. Jeg tror, Ella hun har det okay nu, når hun lige er kommet ind og sådan noget. Jeg tror bare, det var tanken om at være i badetøj herinde. Der med alle de andre, hun kender. Pigerne kigger nok meget efter drenge. Vi stiger sgu ikke. Vi har det bare fedt sammen. Men drengen kigger endnu mere efter pigerne. Fordi sådan en forøjepind, så skal man lidt gøre sig, så de rent faktisk skal få øje for en. Og det handler lidt om sådan lidt om badbukser, lidt med, man lige har på, og hvordan man sådan lige ser ud med mave og sådan noget. Og også hvordan man er derinde. Hvis man sidder rigtig stille over hjørnet, så er det ikke sikkert, at de ser en. Jeg tror, nogle af pigerne har det fint nok med det, at vi kigger. Og så er der nogle andre, der måske ikke har det så fedt. Over det hele. Det er da sådan lidt ubehageligt, man kan mærke, der er nogen, der sådan kigger eller stiger på en. Altså, vi kigger jo sådan, hvem der har god mave og sådan, hvem der ser godt ud. Men altså, vi stiger måske ikke, ligesom nogle af drengene eller peger eller sådan noget. Så vi, ja, vi er nogle gode kigger. Eller hvad man nu siger.